Hej og velkommen til den her video. I den her video der vil jeg tale lidt om det her med, at vi har sådan en tendens til, de fleste af os sådan har lært, at for at føle noget, så skal vi ligesom have noget ydre opfyldt. De fleste af os har lært, at hvis vi gerne vil føle et eller andet indeni, så er vi afhængige af, at der sker noget uden for os. Vi er afhængige af vores ydre omstændigheder for at skabe en eller anden tilstand eller en følelse inden i os. Og problemet med det, for eksempel når du går her og synes, at januar og februar er nogle rigtig lange vintermåneder med en masse gråvejr, og det kan være lidt hårdt og lidt svært at komme igennem det, så det du gør, det er, at du går måske og længes lidt efter sommer. Du går lidt og længes efter, at der skal ske noget med vejret, som er uden for din kontrol. Og problemet generelt i vores liv, når vi går og længes efter, at vores ydre omstændigheder ligesom skal få os til at føle os bedre tilpas, føle os mere fri, føle os mere glade, føle os mere tilfredse, eller hvad det nu er, som du længes efter at føle, så giver vi lidt poweren væk. Fordi lige så snart, at vi gør os selv afhængige af, at der skal ske noget uden for os, altså vores ydre omstændigheder skal være på en eller anden måde, før vi kan føle det her, vi gerne vil føle, så bliver vi sådan lidt passive, vi bliver sådan lidt ofre, fordi så kan vi ikke gøre noget ved det. Du kan ikke gøre noget ved, om solen skinner eller ej. Du er ikke herre over, om det er vinter eller ej. Og det der er med det her med, at vi gerne vil have de her ydre omstændigheder til at opfylde vores indre behov, det er sådan ret kortsigtet. Vi kan have sådan en tendens til at længes efter, hvis jeg bare får det her fede nye hus, så bliver jeg glad. Eller hvis jeg bare får den her nye spændende mand, så bliver jeg glad. Eller hvis jeg får den her nye fede bil, eller det bliver sommer, eller hvad det nu er, du længes efter, så bliver du glad. Og problemet er, at altid, når det er en ydre omstændighed, som skaber noget hos dig, altså på det indre plan, så vil det kun være kortvarigt. Altså den lykkefølelse, eller glæde, eller frihed, som du føler, den vil være forbigående. Når der er noget ydre, der kommer og giver dig noget, så er det en forbigående følelse. Det kan gå lige så hurtigt igen. Og grunden til, at jeg siger det her, det er fordi, at ofte når vi tror, at vi længes efter en ny bil, eller at det bliver sommer, eller en ny mand, eller hvad det nu er, så er det jo fordi, at vi længes efter den følelse, det vil give. Så det, jeg godt kunne tænke mig at invitere dig til, det er at prøve, hvis du for eksempel går og synes, at januar og februar er sådan nogle rimelig svære, tunge måneder at komme igennem, og de er rigtig lange, så vil jeg invitere dig til at prøve at mærke efter i dig, hvad er det for en følelse, det vil give dig, hvis det nu det var sommer. Så sæt dig ned med lukkede øjne og mærk efter inde i dig, hvilken følelse vil det egentlig give dig. Vil det give dig en følelse af frihed, eller glæde, eller ro, eller nydelse, eller hvilken følelse vil det skabe i dig, hvis det nu allerede var sommer, eller hvis du nu allerede havde det her hus, eller den her bil, eller hvad det nu er, du går og længes efter. Og når du så ligesom sidder der med lukkede øjne, så lader du den her følelse har altid et fysisk udtryk i din krop, så lader du den her følelse ligesom fylde i hele din krop. Virkelig lad den virkelig udfolde sig, dyk helt ned i den, og bare sid og træk vejret, mens du mærker det her i din krop. Det er faktisk en måde, hvor du kan skabe den følelse på, altså du kan skabe det, som du længes efter, den tilstand, du længes efter, det kan du skabe indeni på den her måde. Og jo mere du øver dig i det, jo nemmere vil det blive. Så hver gang du går og længes efter noget, som du ikke har, så prøv at mærke efter, hvad er det for en følelse, det vil give dig, det her du længes efter. Og så sæt dig ned og luk øjnene, og mærk efter den her følelse, lad den her følelse fylde ind i dig. Skab den her følelse selv. Fordi i det, at du skaber den selv, så er du også selv herre over, at du kan få den igen hele tiden. Der er ikke nogen ydre omstændigheder, der kan tage den. Der går ikke en sky for solen, og så er følelsen væk. Den har du adgang til inde i dig. Og det der også er med, at når vi ligesom er opdraget lidt til mange af os, sådan det der med at fokusere på alle de her ydre omstændigheder, som gerne skulle opfylde vores behov, altså på det indre plan, det er, at når du ligesom går i den rolle, hvor at du er afhængig af de ydre omstændigheder for at have det på en eller anden måde inde i, så kan du heller ikke
Du kan ikke gå ud og få det, du faktisk gerne vil have. Fordi det eneste, du kan fokusere på i den tilstand, det er alt det, du mangler. Du kan kun lægge mærke til alt det, du mangler, som du gerne vil have, og at du ikke har det. Og i den tilstand, der er det faktisk utrolig svært at udstråle det her, som faktisk vil tiltrække det, du gerne vil have. Det er utrolig svært, og hvis du rigtig, rigtig gerne vil have en mand, hvis du er single, og du rigtig gerne vil have en mand, og du føler dig dybt desperat, fordi du vil rigtig gerne, du vil ikke føle dig ensom mere, og den her mand skal opfylde dit behov for at være sammen med nogen og tage den her ensomhed væk, så vil du på en eller anden måde udstråle sådan en desperation. Så du vil ikke kunne tiltrække en ordentlig mand. Du vil ikke kunne tiltrække en mand, der kan give dig den her følelse. Du vil højst sandsynligt tiltrække en mand, hvor det passer sammen med hans behov, at du er desperat, at du er den, der måske vil give, og det er ham, der vil tage. Det er bare et eksempel. Så hvis du ligesom skal kunne tiltrække ude i dit liv, det som du gerne vil have, hvis du gerne vil ind i en tilstand, hvor du kan se alle de muligheder, der er i dit liv, som du ikke kan se lige nu, så skal du altså ind og mærke følelsen først. Du skal ligesom ind og have følelsen først. Du skal ikke vente på, at solen skinner, eller du får det nye hus. Du skal skabe den her følelse først. Og ud fra den tilstand og den følelse inde i dig, der vil du kunne se alle de muligheder, som der er, som du ikke kan se lige nu. Lige nu kan du kun se det, du mangler. Så føl det først. Og som altid, så vil jeg super gerne høre fra dig, hvad du synes om det her indlæg, hvordan det giver mening for dig. Og hvis du har spørgsmål eller noget andet, så kommenter gerne under den her video. Hej!